uanset om det hedder første division eller Superliga lige i øjeblikket. Han scorer, når han spiller. Jeg vil se, at Bjarnason trækker ind og spiller tilbage til Daniel A., som finder Daniel Christensen. Flot indlæg. Kasper Larsen går måske lidt skævt af den. Fejlvurderer lige, hvor den vender hen, og så... Ja, så står Kim Aabæk der, lige præcis der, hvor han skal stå. Mikkel Kirkeskov kan ikke gøre, når han står på den forkerte side, men han stolede nok måske også på, at Kasper Larsen havde den der. Dårlig forsvarsspil af Kasper Larsen, og det er der, OB har haft problemerne i starten af sæsonen. Det medgiver de også selv. Flest afslutninger har de tilladt af alle i LK Superligaen. Den her, der var unødvendig, og den kostede et mål.